Jeg står ikke benet i din whips, Magnus, også. Men det er der, det er svært. Sådan her. Så en flikker kører rundt på stedet. Du har så god fart ned ad dine whips, og så... Kæmpe for den, Thomas. Den kan du godt lade den. Oi. Kom så. David. Så
bare det, der skal være en stræk salto. Johannes, ræk dig helt ud! Fødderne!